Vi har jo glædet os utrolig meget her til aften. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Jeg har taget mine 3 rigtig gode kammerater med her. Og vi vil på vegne af arbejdsformidlingen i København gerne have lov til at aktivere jer alle sammen lidt her i aften. Så vi har lagt en lille handlingsplan, hvis det er noget. Hvis vi så ellers bare rejser op fra stolene, og der ikke er for meget fravær, så tror jeg nok, vi skulle kunne gennemføre en lille times tid. Er det noget, I kan gå ind for? Alright. Er I klar? Er I sindssyge? Jamen, okay. Velkommen til Operaen. Jan P. Red Band. Vi starter lidt uden for København, mine damer og herrer. Det kunne være et sted omkring Glostrup, Ballerup. Jeg ved det ikke. Provinsen i hvert fald, mine damer og herrer. Ulrik. I en provinsby. En helt tilfældig en. Finder jeg det store og absurde fænomen, en lille by, der meget gerne ville være større. Men det er selvfølgelig kun én ting at gøre, siger byrådet. Der er frem til noget, for de har kæmpe store planer. De snakker og de taler, de vil bygge noget lige ved siden af toget. Og det skal senest være færdigt, inden dette overgået. Tiden den skrider, og planerne går. Centret blev færdigt inden næste år. Undervejs var der dog en økonomisk hint, og bytte lukket barneskole, så var den udgift mindre. Langt lørdag, det ligger. Der er rigtig gang i center. Der er tog, der kommer udefra med nabobygæster, fødselsdagsfester, lokalt jojo-mesterskaber, tid til forældrepakke, handle i fred og ikke blæse ned på deres samvittighed. Men når jeg ser sådan noget, hører noget, så flådet kommer ud af min mund. Det er utroligt dårligt går, jeg synes, der mangler lidt bund. Der er alt for meget klatter i den, alt for kunstig stemning i den bur. Ikke knejpegab, hvad er det, de vil? Er der noget, der er nedtur, ja, så er det sgu det. Arrangerer i dag. Ulrik Vilbæk med sit hold. Autografer, hvem vil have? Kirsten Sikker kommer søndag, sko der spørger fra nogen. Og spejderne på tøjet holder spejderaktion. Lokalt diskotek med helt vildt latterligt musik. Et stereoanlæg har fået basspil og flip. Lige så lavse som det lyder. Så meget det betyder for en knaller mælkekassebom, så kommer på kommunen. Husk bankokuponer fra lokalradion. Originalitet er nu blevet standardversion. Men når jeg ser sådan noget, hører noget, så flådet kommer ud af min mund. Det er utroligt dårligt går. Jeg synes, der mangler lidt bund. Der er alt for meget knatter i den, alt for kunstig stemning i den bur. Ikke knejpegab, hvad er det, de vil? Er der noget, der er nedtur, ja, så er det sgu det. Og jo større, desto bedre. Flere superkæder dukker op og videre her, som om vi ikke har nok. Ja, det er jo dejligt, det er discount, så folk de æder det røg. Og det jeg troede, der var landet, det købte man uden andet. Har nu stående og flot en blok i gråt med masser af parkeringspladser. 3 etager, rulletrapper, står med spring med en elevator. Det er nemt og flot kæmpet udvalgt, der betiger i en indkøbsvogn. Og tag på ud, så lader du flad for penge. Bliver du bare medlem af dit center. For kun et kort på 1000 kroner får det lopprocenter. Mindst de vinder. Mine damer og herrer, for når jeg ser sådan noget og hører noget, så flådet kommer ud af min mund. Det er utroligt dårligt går. Jeg synes, der mangler lidt bund. Der er alt for meget knatter i den, alt for kunstig stemning i den bur. Ikke knejpegab, hvad er det, de vil? Er der noget, der er nedtur, ja, så er det sgu det. Ja, det er det.
Ulrik kommer. Vi gør klar. Vi lader os overstå det farlige her på en gang. En gang for alle. Mine damer og herrer, vi vil gerne have lov til. Byde velkommen til. Revolver Jørgen, mine damer og herrer. Kom her. Nede i en skummelkælder sidder der en mand og tænder pengene op fra nattens benhårde job. Han er lige jokket ind, at der er navnet af Revolver Jørgen. Nu er han fri til at køre tribi. Men du ved, der er en interesse i at vide, hvor meget kasse man kan score eller få. Det er, hvad han regner på. Jørgen har total rutine, handler som en kold maskine. Den skal have strøm, som Jørgen kræver sin løn. Han er udmærket helt klar over, hvordan han får disse par ud af kontakten. Og mandet i skarten, så han holder sig til det, han kender. Hvor han ved, han altid finder et par kilo sorte borer. Jørgen står ved roret. Revolver Jørgen! Han tager en pose og sæt, giver dem med disken, smag skrider af døren. Revolver Jørgen! For Max en ikke chance, så er det skud og ambulance, sådan er Jørgen. Planen, som der bliver benyttet, sikrer altid han bliver støttet, plus en bistand. Skåler han, hvad han kan. Små butikker glemmer moms til skatten. Kører klatten, lige i hatten, dem vil han have. For det er jo dem, man kan tage. Og når ens butik er ude af skide, det ikke så fedt med politiet, de vælger selv at klappe i. Og det er jo hans idé. Alright, Revolver Jørgen! Tag en pose og sæt, giv dem med disken, smæk skrider af døren. Yes, Revolver Jørgen! Du får Max ikke chance, så er det skud og ambulance, sådan er Jørgen. Men nu er det 4 gange i denne uge. Han scorer kassen ved at tro hænderne op. Ellers går jeg amok, og hvis de ikke vil aflevere, må Jørgen likvidere, så han holder brutalt. Men det er sgu meget normalt. Med sit sexløber, som der ruller kugler ud fra flæskerbuller, fejrer hele dagen lang en værvetog til løn til træk. Kom on! Revolver Jørgen! Tag en pose og sæt, giv dem på disken, smæk skrider af døren. Revolver Jørgen! Du får Max ikke chance, så er det skud og ambulance, sådan er Jørgen. Og en gang til for jeres skyld, alright! Revolver Jørgen! Tag en pose og sæt, giv dem på disken, smæk skrider af døren. Og der! Revolver Jørgen! Yes! Du får Max ikke chance, så er det skud og ambulance, sådan er Jørgen. Alright! Vi byder velkommen til Brian. Nu kører beatet, og jeg er her igen. Du kender stemmen, tænker sikkert, det kan kun være Jan. Hvad har han nu fundet på at brokke sig over? Har jeg gjort noget galt? Er der nogen, der sover? Men hold så kæft og hør og hæfter de ting, som jeg siger. Fordi jeg mener, hvad jeg siger, og dig hold i det her. For hvis der ikke er så nogen som mig, som kritiserer, ville alle verdens folienakker hurtigt sig for mere. Men vi skal til det, om du ved det nu eller ej. Så kan du selv ikke kende til, om det der er et kvej. Så hør nu her, operan! Alright, rolig nu. Ja. Og også jer, der sidder nede derovre. Du kender typen, en rigtig kif-person, der rykker rundt i sin super smarte kvalmende vogn. Han har de rigtige rekavsæder under vogn med sænket fjeder, tonet råd og turbolader med 1000 watts basenhed. Og vognen, han kalder den selv, har han lavet med 10-stribet blysbetræk, terninger og brede dæk, spoiler og sportsudstødningsskørter og benzinforsyning. Så han er smart til at fyre den af. Ja, det er netop hvad han går og gør hver eneste dag. Selvom han intet gent, så intet overhovedet har at nå. Hør den samme omgang en gang til, for tiden til at gå.
Hvis I har regnet eller snedet, kan man se dem give gas. De skrider rundt, bytter rundt på en leje- og parkeringsplads. Han sætter den i første gearpedaler, så hans motor skriger. Han håber nogle piger ser hans smarte bil med alt sit lir. Men sjældent er det set ham score andet end varme bilmotor. Men det er jo fedest nok for ham, men fy for satan klam. Er han afsted med sine venner, er der andre ting, der gælder. Kører 1.500 i timen gennem en lille by. Jeg mener dig dum som en strus og tænker kun på at dø. Og når de kører, leger Brian hele armen op på taget og med solbriller på. Skønt det regner sikkens spade, synes de selv de har en Hammerå-facade og en stil. Når de kører turn up the bass i deres teknomobil. Er I klar derude? Er I med nu? Men det er for meget forventet, når din hjerne er tom. For du er en tumpefatter, minus du er sunket for dybt. Du er den største planslager, nogensinde har mødt. En rigtig fremstillende sikke, der er faldet til pand. Og alle kigger lyder i den værste af dem. Så altid kammerat, for du bliver alt for smart. Nok spillet i en fart, kan du fatte, er det faldbart. Sæt de gamle B&B og skoler, man tager gæng til I for selv. Kan helt forbi, du game over, helt forbi. Tak til jer. Alright. Vi hopper videre i et nummer her, der hedder Livets Restaurant. Så en utrolig fornuftigt nummer, der kommer nu. Rigtigt og sådan. Hvis det er noget, I er med på. Måske Livets Restaurant. Jeg sidder her på Livets Restaurant, tænker vinterspiller langt om længe kommer tjeneren. Hun har tallerkener op ad armen til barnen, det ser sgu lækkert ud. Men hvad er det for noget gylde? Min tallerken er for lille for på bordet lige ved siden af mig sidder der en herre. Desværre kan jeg se, hans tallerken den er større, vi betaler lige meget. Men han får meget, meget mere. Det hedder med uretfærdigt det her, men sådan er livet i det hele taget. Op og ned med fladet, der er ikke så langt imellem glæde og ballade. Skulle jeg brokke mig glad, var jeg lykkelig nu og her. Skulle jeg brokke mig til penge, var jeg multimillionær. For der er dem, der ikke kan fatte, de er platte hele tiden. Og dem, der ikke kan tage det, der knaller dem på siden. Nogen fører sig frem, uden noget at have det i. Men de andre, det er dem, der er latterlige. Det var, hvad jeg ville sige. Tilbage her på Livets Restaurant. Nu spasser jeg mig selv og spiser her for aller sidste gang. Og se nu tjeneren der, hun er ikke lækker mere. Hendes nødder er for små, ligesom de retter hun serverer. Og manden lige ved siden af mig, han er jo grim. Prøv at se, hvordan han sidder der og skovler maden ind. Bare fordi at han fik mere, skal han ikke sidde sådan der. Det hedder med uretfærdigt det her, men sådan er livet i det hele taget. Op og ned med flaget, der er ikke så langt imellem glæde og ballade. Skulle jeg brokke mig glad, var jeg lykkelig nu og her. Og skulle jeg brokke mig til penge, var jeg multimillionær. For der er dem, der ikke kan fatte, de er platte hele tiden. Og dem, der ikke kan tage det, der knaller dem på siden. Nogen fører sig frem, uden noget at have det i. Men de andre, det er sgu dem, der er latterlige. Det var, hvad jeg ville sige. En aften
aften her på livets restaurant. Kan langt om længe godt blive temmelig kvalmende og lang. Jeg mener, hvordan fanden har de tænkt sig, jeg skulle æde alt det her? Ligner jeg en hund, eller kommer der flere? Så nu må jeg stå af uden kaffe og kage. Så for dem, at jeg er midt, og jeg har penge tilbage. Og de kan gøre, hvad de vil, eller tage det som det er. Det hedder med uretfærdigt det her. Så langt imellem glæde og ballade. Skulle jeg brokke mig glad, var jeg lykkelig nu og her. Og skulle jeg brokke mig til penge, var jeg multimillionær. For der er dem, der ikke kan fatte, de er platte hele tiden. Og dem, der ikke kan tage det, der knalder dem på siden. Nogen fører sig frem, uden noget at have det i. Men de andre, det er sgu dem, der er latterlige. Yes! Det var så også en af de lidt nyere. Og det er jo de andre, det er jo dem, der er latterlige, ikke? Det kan vi jo godt blive enige om, ikke? Godt. Så fat i et nummer her. Eller det vi som sagt gør nu, det er, at vi tager næste nummer. Her kommer Gid jeg gad. Det er ikke alt. Er der nogen, der kender det? Det er ikke altid jo. Vel? Der skal ordnes forskelligt. Alright. Dørke den. Bare ligge i min seng. Tag det roligt, sumpe ud og lave slet ingenting. Det er det jeg laver, hvis jeg laver noget. Det er det jeg ligger og tænker på, at der skulle snart måske noget med, jeg skal op af min seng. Noget siger mig, det er tid til, der skal ordnes nogle ting. For det vokser og kokser, når man ikke rører en finger. Det er ikke en dag for tidligt, at mit vækkeur det ringer. Men gid jeg gad og rejse mig op og få fingeren ud af røven og så forsøgt mig et job. Et job på deltid og med flekstid ville passe mig fint. Så gør det heller ikke så meget, hvis jeg kommer for sent. Og gid jeg gad og vaske mit tøj. Den stak, der ligger henne i hjørnet, den er temmelig høj. Og den er gammel, den er varmel, og den stinker af æg. Og det er lidt ærgerligt, når jeg ser det, tager tapetet af min væg. Jeg er dørket her i mørket. Jeg er dørket her i mørket. Men gid jeg gad og lappe min bike. Den var så billig og for fed, for den var købt af et bræk. Men er punkteret og parkeret ude i gården et sted. Og nu den rustet til stativet, nu den ikke så fed. Og gid jeg gad og slukke for min fjerner. Gå ud i virkeligheden og komme tingene lidt nærmere. Men med brevet fra licenskontoret tror jeg andet kalder. Hvor fanden ved de fra, jeg trak det kabel fra min kælder. Jeg er dørket her i mørket. Utroligt dørket her i mørket. Men gid jeg gad og lave aftensmad. Jeg træt af ingenting af burger og en pizza er for flad. Men i mit køkken er der meget mere end nok at vaske op. Der er gammel mad med muk og du derud, for du er et chok. Og gid jeg gad og spare mine spænd. Jeg er på røven og i Ribers røde tal. For lidt gå ind, nu har de lukket telefonen og mit bandkort igen. Men jeg får solgt, hvad mine venner glemmer, før de sender hjem. Jeg er så dørket her i mørket. Utroligt dørket her i mørket. Jeg gad.
ikke fordi jeg ikke vil lave noget. Men når arbejdsløses uge nummer 20 den er gået, er det svært at tage sig sammen og gøre noget særligt. For stille går det ned, og til sidst så går det ærgerligt. Pludselig står man der, hvor alt er helt uoverskueligt. De mest basale ting, de synes næsten krop umuligt at nå op til. Fra sengen, hvor jeg ligger og glad, hvor jeg dørker den og tænker bare, gid jeg gad. Yes! Så vågner vi op igen, mine damer og herrer, for nu gider vi i hvert fald godt. Og skåle for eksempel. Skål! Og vi gider udmærket også godt at høre et nyt nummer, der kommer her. Det handler om nogle typer, der findes rundt omkring. De kører på knallert, de har en kløverkasse bagpå, de har termodragt, de har en orange styrthjelm. De hedder knallert mælkekassebumser. Så nogle, de har fået deres helt eget nummer her i orkestret. Det må vi tænke lidt over, og det starter sådan her. Kommer nu. Er I klar? Come on, Mathias, all right. Overalt i hele landet, provinsen især, står de klar parat på pladser, ligegyldigt hvilket vejr det er. Bag ved købmanden, tanken eller kiosken, der sidder de på sæder, holder møder, nyder mosten. Ved havnen og på torvet er også hvor det sker. Og hvis der står en pølsevogn, så tæller det mere. Men første prioriteten, den er soleklar. Der er højst 10 meter til en by derfra, så lige så længe der er penge, går de frem og tilbage. Den ene tager den anden, både bajer og dag. Og jazz! Vi har en lille jazz-trio indbygget i orkestret med Mikkel som orkesterleder herover. Værsgo. Knallert hele banden, kupé om det er en klub. Mopeden er en elgammel Kreidler eller Bug, men den er ikke som alle andre. Den er lidt for sig selv, for ekstra udstyret gør den nemlig helt speciel. Et bagagerum til øl er permanent monteret. Danske mejerier ufrivilligt har sponsoreret. Kløver eller enigheden er det for det meste, men andre mælkekasser bruges også i de kredse. Og ikke nok med det, der er mere lige og gejl. Selvfølgelig har den horn, selvfølgelig har den bakspejl. Gid det var mig, så vil jeg være mere end glad. Jeg ved godt, hvad de hedder. Vil I vide hvad? De hedder knallert mælkekassebumser. De hedder knallert mælkekassebumser. Ja, det er knallert mælkekassebumser. Vi siger knallert mælkekassebumser. Sådan cirka 65, pensioneret og tilfreds. Har altid god tid, der er ingen grund til stress. Og sådan ser det i hvert fald ud, når de kører afsted. I et tempo, hvor de gamle med stativ kan følge med, så har de hjelm på. Men der er noget gået galt, for inde i et supermarked virker det for unormalt at gå og handle ind med æggeskal på. Hvad fanden har de gang? Det er sgu svært at forstå, men det er måske fordi de fryser. Det kunne man godt tro. Det passer meget fint med alt det tøj, de har på. Pakket ind fra top til tå, som det var vinter hele året. 70'er vintertøjet bliver stadig flittigt båret. Pakkekort og termotøj varmer skide godt, men hele muligheden er lige en tand for småt. Hvad mere kan man sige? Rød tud, pølsefinger, sorte negle, Cecil, og så er den ikke længere. Et knallert mælkekassebumser, standard eksemplar. I dagens skole, Danmark står nu fuld og kører klar. De hedder knallert mælkekassebumser. Yes! De hedder knallert mælkekassebumser. Ja, det er knallert mælkekassebumser. Hvad var det nu, de hed?
Alright, mine damer og herrer. De hedder knaldet mælkekassebomser. De hedder knaldet mælkekassebomser. Okay, nu er I fandme med. For det. De hedder... Alright. Tak skal I have. Kvarter, så ses vi igen. Okay. De første numre, de gik eddermame stærkt. Ej, stærkt? Det synes jeg sgu ikke. Livs restaurant, jeg synes, Livs restaurant, den var helt sindssyg, mand. Og den steg også. Den steg kraftigt til det dobbelte, mand. Okay. Eller også, så ved jeg ikke, så var det bare mig. Jeg synes ikke, det går så fint. Ja, det går ikke ringe siden, det går meget, eller? Det går udmærket. Skide godt. Super. Og jeg kan jo holde det. Jeg har jo været ude og stykke koncentration i forvejen. Hvad så? Er I klar til noget med noget? Noget med noget nu? Jeg har taget orkestret med. Er I klar? Alright! Og vi varmer lige lidt op i benene her. Okay, og så er vi i gang. Skulle lige til at gå, men så tog jeg en vogn, for ellers kunne jeg ikke nå frem til tiden på en prik. Men på toppen var jeg ikke for under taxaturen, kunne jeg mærke knejpe i mit sæk. Men nu hvor jeg var kommet helt derhjemmefra, så skulle jeg fandme også have noget at æde. Det manglede bare, så jeg gik ind og sagde goddag. Tillykke med din fødselsdag, og sagde goddag, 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 næsten som en håndbag. Så tog jeg jakken af, jeg satte mig ned ved et bord med lidt familie. Jeg ikke ved hvad hed, jeg gabte kæben af led. Jeg blev enig med mig selv, at ikke nogen her har slået blege ihjel. For der var røvballesange, suppesteg, is, der var kvæler, taler bravo og bravissimo naturligvis. Men midt i maden, der stod jeg med balladen. I kroppen kørte snoretoppen, sveden dryppede fra facaden. Den var slem, jeg skulle hurtigt ud og væk. Fik kugler, så det buller, smagte smagen af knæk. Jeg havde svedetur, nedtur, ondt af mig selv. Og det der eddermame også en god grund til. Jeg fik tilbageslag. Og det er det, der skal til for at få en helt alvorlig dårlig dag. Giv mig vand og en spand, for jeg kan ingenting. Giv mig tid, giv mig fred. Giv mig at lå i min seng med mit tilbageslag.
For et tilbageslag skal man ikke spøge med. Det kommer pludselig kører, når jeg baner bøtten, så der løber sved og vender op og ned. Nu til svimmelhed, som ikke fortager, men bliver værre som en her og nu skal ligge ned. Men jeg tror sgu mit tilbageslag er ved at tage af. Se, det var meget heldigt, at mit tilbageslag, det... Men det var så ikke den eneste gang, vel? Men nu har jeg jo... Det er jo sjældent, man tager ikke altid lige ved lære første gang. Jeg gør i hvert fald ikke. Der var også en anden gang, hvor det kommer her. Der er en lille... Historien fortsætter. Det er slet ikke. Det bliver meget værre. En anden fredag formiddag, jeg lå igen i min seng. Altså, det var så en anden fredag, vi snakker nu her. En anden fredag formiddag, jeg lå igen i min seng. Havde virkelig tørke på, men fejlede faktisk ingenting. Det var utroligt, det var muligt. Jeg tænker på, hvor hårdt jeg gik til flasken sidste aften. Fik fornuften skyllet bort, men det var ikke aften. Det var ikke sjovt længere. Det var slut med sprut og kvinder. Gang i den med mine venner. Nu skulle dagligdagen vise sig. Hvor nem var slemten med, men først så skulle jeg op af sengen. Der kom hjælpen udefra. Signal i kabel op til røret gav en stemme. Jeg sagtens kunne genkende. Men fy for fan, det var chefen, han kunne klokken. Om flere slemme rimer med at blive hyret og blive fyret næste gang af discipliner. Jeg forstod, hvad det betød. Forlod min lejlighed, jeg skred afsted imod den virksomhed, jeg ikke mere er ansat ved. Forsinket 4 timer mødte jeg frem og mødte chefen sure miner. Og sagde så til ham, ja du må undskylde, jeg er så ked. Det gør ondt i min samvittighed. Det tog sgu lige lidt længere tid at sove, end jeg havde regnet med. Så mumlede manden noget, jeg ikke kunne forstå. Jeg kunne forstå det nok var bedst at holde kæft og bare gå. Jeg gik ud fra hans kontor, satte mig hen på mit ben. Så sad jeg der et kvarter, men så begyndte det sgu igen. Jeg fik tilbageslag. Og det er det, der skal til for at få en helt alvorlig dårlig dag. Giv mig vand og en spand, for jeg kan ingenting. Giv mig tid, giv mig fred. Giv jeg lov i min seng med mit tilbageslag. For et tilbageslag skal man ikke spøge med. Det kommer pludselig kører, når jeg vender bøtten, så der løber sved og vender op og ned. Nu til svimmelhed, som ikke fortager, men bliver værre som en her og nu skal ligge ned. Yes! Jeg tror mit tilbageslag er ved at tage af nu. Yes! Og så har vi det skide godt igen. Det kunne man jo skåle på. Skål derude. Og sæk i det med disk, lidt smæk, skrider af døren. Kom her! Du får masten ikke chance, så er det skudt af ambulance, så er der Jørgen. Alright. Jeg tænkte lige, at vi lige skulle snakke med Jørgen et øjeblik igen, fordi at det er ikke helt slut endnu. Det bliver meget værre. Altså, I kan jo godt... Revolver Jørgen, han er jo farlig. Der er pistoler og skyderier, og... Jeg ved ikke, hvad I synes om det. Jeg synes, det er lidt farligt. Men det er faktisk sådan, så det bliver meget værre. Altså, spørgsmålet er så om er der nogen, der vil være med på noget farligt? Det tør jeg sådan godt umiddelbart bare lige at slynge ud. Altså, tør I... Det gør I bare sådan helt uden noget. Jamen, altså, det kunne være der... Jeg ved ikke, altså... Det kunne måske være, der en, der skulle tidligere op i morgen hjemme og passe sit barn, eller der er nogle lektier, en stil, der skal skrives, eller... Hvis man er så uheldig at have et arbejde eller noget, altså, I kan da ikke bare... Tøj noget farligt, eller hvad? Ja.
sammen, så er jeg også selv udenom det. I skal høre meget hurtigt efter. Så ja, vi kører. Okay. Jørgen lader godt, skrider hurtigt op ad trappen, videre ud af døren, hen ad vejen, over broen, ned på Gejen Sydhavn. Er mørk og lukket, dagens sidste læser, trukket kraner, 2 containerkasser, store ting for store pladser. En støjet og en luder ligger i hans forår, ruder, rosen, jern, stålstativ og regn, siler, binden, biver. Der står en skubbelnakke, lædervæst med termofrakke, knald og mælkekasse, bums og svælger mest i ivrigt dulser. Det er hvad der sker, hvad Jørgen ser, imens han går og slidte skinner op på sporet af en grillbar, hvorfor kassen snart forsvinder. Kusten tusind fad på penge, møder Jørgen langt om længe op på jobbet, smitter bedst og den der tit er Jørgen hjælpsom. Han går op bag grillen, ringer til den fra mobilen, hul igennem, en til røget, en der bliver kraftigt tørret. Imens er der nogen, lister Jørgen ind til fruen, vrider hånden op på ryggen, ræber hovedet, strammer lykken. Undskyld, jeg forstyrrer, men det er mig, der lyt bestyrer. Giv mig så de penge, ellers er det op at hænge. Og intet hvad bestemmer, Jørgen står med fyldte hænder ind til døren, den går op. En træningskæld med overkrop. Det er hendes fyrchauffør, der regner med, at de bare skulle køre. I stedet slår han Jørgens hage højre, venstre hårdt tilbage. Så Jørgen knaller ind i brødmaskinen, der går ild i Jørgen, falder ned og bløder, brændalarm og pigen til ud af 3 slag. Blod i hovedet. Ikke hvad Jørgen havde troet. Det var ikke med i planen. Nu går han op i limen, og med et skud i benet står problemet stiv og stenet, klar til at få en på hovedet, vakler baglæns ind i roden. Hvor var det nu, jeg kom fra Jørgen ser på gulvet, hvor der ligger pengespring for vinde. Jørgen har et job til hende. Der ser ingen plads til job, kom ned med hylder. Det minus ben med røveri, stop sig lige det flæberi. Imens frityrer sammen slikkes til den sorte flammer. Jørgen æder et på ristet, fyren ligger stadig kvistet. Men midt i maden øjner Jørgen fyrens kyr. Der på gulvet midt i glas og kød og blod for fyrens skudsår. Dem tager Jørgen med, der fyren næppe skal afsted. Men det skal Jørgen lige om lidt, da røgforgiftning ikke er fedt. Det kan man se på hende, røget se stakkels kvinde. Som hun oster store skyer, sort når hun ikke ryger. Så Jørgen han var ud for øje, ild, blod og sød. Han snupper sækken fra frityrer ud og væk med dagens syre. Og ude foran grillen starter Jørgen op på bilen. Først giver han køren bort, for så har han uden kørekort. Fik I den? Kan I huske det? Så endte alt godt. Grillen blev så fin og flot med nye ruder, inventar, en ny frityre. Står nu jeg og Jørgen. Ham med revolver Jørgen. Ja, han er der endnu! Alright! Revolver Jørgen! Revolver Jørgen! Du får magtspæk i sakse. Og så er der ikke mere om Jørgen for i aften. Jeg er ked af det. Men I klarer det, kører så i det, ikke? Ja. Skide godt. Fedt med revolver, Jørgen. Jeg synes i hvert fald det er blevet tid til, at jeg lige skal præsentere mine kammerater i orkestret. Det sker her i næste nummer. Undertegnet navne, jeg vil gerne præsentere bandet, som der rykker styrer stadig mere og flere. Gennem alle mine numre er det drengene, der styrer. Med guitar, bass, trommer for musikken til jeg kører. Og netop fed musik er vi de eneste, der har de beneste tilbage i landet. Du kan tage hvad lærer fra, jeg skriver tekst, rapper bedst, hakker, slår i stykker. Men det fedeste er det hele disco-bandet, der rykker. Starter jeg slår mig op, jeg starter mig en griner, fordi fra den første tak kører de maskiner, vi aldrig nogensinde vil få brug for. Er det der programmerer, eller er det på producer? Problemet er stå med klart, det hiphop uden en nuksikker, ingen bass og guitar, og ingen trommestikker. Alt det går og laver som et telt uden brygger. Men det fedeste er det hele, det er sgu bandet, der rykker. Yes! Der ikke har taget hatten af, der går og venter, tænker på det fede kommer nok en dag. Og hvorfor stå og klappe, når ingen folk kan rappe eller bakke op med power, som den bag ved mig, det kan det. For hånden op ad lommen, tag og giv dem en hånd. Der hvor rap-bandet spiller, der er festen i gang. For de svinger uden slinger, uden stokker, uden krykker. Ja, det fedeste af det hele, det er når Mikkel han rykker.
Straks præstationerne tilbage, holder sine skrækker enten eller kammerat for sat, så tager jeg højt og væk og gider ikke stå og se dig oppe på en scene. I bare mavetræning, så er det tragisk, skulle jeg mene. 5 års rutine, hvor øvelse kan mestre. Giv bonus på en scene, og talentet giver det ekstra. De tekster jeg kan og beat og toner, som vi brygger. Det er det, vi præsenterer. Kan I høre, hvor det rykker? Mathias Larsen på trommer. Godt. Skide godt. Så gør vi det. Vi går direkte i gang med næste nummer. Vi kaster os direkte ud i brevsprækken og postkassen derhjemme. Jeg har jo været i den situation, at jeg er blevet bombarderet med forskelligt i min entré bag min hoveddør. Og hvad skal jeg gøre ved det? Jeg ved det ikke. Jeg satte mig ned og skrev et nummer. Det kommer her. Det hedder Post med mere. Og der kan man jo også godt stå sådan lidt. Sagtens. Goddag. Jeg bor for mig selv for det meste, og for det meste er det egentlig også nok det bedste. Så kan jeg selv bestemme, hvor skabet det skal stå, om det skal hænge eller hvad jeg nu finder på. Forstå, i min lejlighed er kun de ting, jeg vil have dig. For det er mit hjem, jeg bestemmer. Det er mig, der betaler, det kan rode, jeg kan se det flyde. Men frem for alt er der kun de ting til stede, jeg selv engang har valgt. Næsten for resten. Hvad har vi her i dag af tryksager, landeplager? Noget rigtig vigtigt. Nej, desværre, der er et brev fra en maler, der vil sælge mit hjem. Der er pizzapost, der åbnet op en ny igen. Og religiøse tidsskrifter, de gør mig så glad. Det er næsten lige så spændende er min fagforeningsblad. Alt det pisser papir, det viser meget let, hvordan det ikke er så svært at fylde næste skraldespand op. Nu kommer den så. Med det post med mere. Sorterer, kasserer, papir, gider ikke mere. Det hører ingen steder hjemme. Fuldstændig unødvendigt, temmelig uanvendigt nemlig. Det hører ingen steder hjemme. Og hvor gulvet egentlig henne var. Ja, jeg spørger bare. Og der er mere et papir fra en pige. Hun er jøde, hun studerer, hun er ikke ryger. Og hun kan yde sådan 3.000 kroner max for en adresse. Leje eller andel, ja altså interesse. Og længere ned i bunken under temmelig tunge girokort. Reklamer fyldt med damer. Fra isekamp til sko og sport ligger så et leksikon med tilbudsaviser, der viser alt med moms om supermarkedspriser. Det er alt det post med mere. Sorterer, kasserer, papir, gider ikke mere. Det hører ingen steder hjemme. Fuldstændig unødvendigt, temmelig uanvendigt nemlig. Det hører ingen steder hjemme. Og hvor gulvet egentlig henne var. Hold da kæft, se nu her, et nyt magasin. Jeg har ikke engang bestilt det, men adressen er min. Jeg er heldig og tilfældig på samme tid og sted. Og returneres en kupon, får jeg også næste blad. Ja, der kan man se, og bladet viser lidt om kendte. Og se så første gang, og det er vel det, man kan forvente. Derhjemme kan jeg gemme lige til den dag jeg dør. Par pisse papir, der vælter ind af min dør. Det er alt post med mere. Sorterer, kasserer, papir, gider ikke mere. Det hører ingen steder hjemme. Fuldstændig unødvendigt, temmelig uanvendigt nemlig. December, den er slemt, der vælter lortet virkelig ind. Yes, sorterer, kasserer, papir, gider ikke mere. Det hører ingen steder hjemme. Fuldstændig unødvendigt, temmelig uanvendigt nemlig. Det hører ingen steder hjemme. Og hvor gulvet egentlig henne var.
Alright. Skal vi lige skåle en gang? Ligesom for stemningens skyld. Super fedt! Okay, det er jo sådan, i hvert fald i vores orkester, at når vi er blevet færdige med et nummer, så laver vi et nyt. Og det nummer, vi så lige er blevet færdige med, det er så det nyeste. Det er så det, vi har skrevet, mens vi var ældst og klogest. Ældst. Ja. Og der har vi jo så ligesom, i og med, sådan med tiden, når man bliver jo lidt mere voksen, eller hvad. Og vi har så gjort det, vi har lagt følelserne på bordet. Vi har ligesom åbnet op for, altså, vi har åbnet op indvendigt. Jeg kan lige så godt sige det. Vi prøver at være lidt kærlige her i orkester. I tror måske bare, at de står og råber Ulrik og Jørgen og sådan nogle hårde ting. Men altså, vi er faktisk, vi har også følelser. Og så har vi jo så gjort det. Og nu er jeg efterhånden til det, ikke? Vi har lavet et kærlighedsnummer, mine damer og herrer. Ikke? Vi er følsomme, ikke? For eksempel har en af os engang haft en kæreste. Jeg vil så ikke lige sige hvem. Man må vel have lidt privatliv, men her kommer nummeret. Bare venner. Det er sådan noget, piger siger. Bare venner var alt, hvad det kunne blive. Da det var sagt, var alting forbi, hun sagde. Du er ellers vildt sød og sådan noget, men det er jo bare ikke helt på den måde. Her har jeg gået og håbet på, at vi kunne få noget op at køre. Men hvis vi ikke engang forsøger, hvordan skulle jeg kunne vise, hvad det er, du kan få? For det er kun dig, jeg tænker på. Og hvis du vidste, hvordan jeg har det, hvis jeg bare kunne forklare det. Og hvis du så kunne få mig fra det, kunne vi spise, gå i biffen, vi kunne hygge os omkring. Ja, vi kunne også gå i seng, for det er jo dig, som jeg elsker. Det er dig, jeg vil have. Det er dig, jeg går og tænker på hver eneste dag. Men hvad er det, som jeg mangler? Hvad er det, jeg ikke har? Hvad er det, der gør, du siger bare venner som dit svar? Er det fordi, jeg er dum? Er det fordi, jeg er grim? Tag og sig mig, hvad det er, for jeg forstår ingenting. Vi kunne have det, ja, vi kunne, for du er ikke som andre piger. Men så kommer du og siger bare venner. Alt, hvad det kan blive. Da det var sagt, var alting forbi, hun sagde. Du er ellers vildt sød og sådan noget, men det er jo bare ikke helt på den måde. Bare venner. Alt, hvad det kan blive. Da det var sagt, var alting forbi, hun sagde. Du er ellers vildt sød og sådan noget, men det er jo bare ikke helt på den måde. Og det var netop det. Ja, det var netop det. Ja, det var netop det, jeg bare ikke kunne bruge til noget nu. For det er dig, som jeg elsker. Det er dig, jeg kan lide. Ja, det er dig, jeg er forelsket. Jeg siger dit navn, og jeg tænker kun på dig. Men må du tænker på mig? Og skal jeg skrive eller ringe, eller skal jeg lade være? Eller er jeg til besvær? Min medlidenhed med mig selv trøster mig om natten, når jeg er helt fra det. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, selvom jeg vil gøre alt. Jeg har givet, hvad jeg kunne. Jeg har gjort og fortalt. Skal jeg gå eller stå på højre eller venstre ben? Sig, hvad der skal til, for at du kan blive min. Hvis nu jeg gav dig et kys, kunne du jo se, om du fik lyst til mere af mig. Eller er det stadig nej? Jeg håber og tror, det kan blive til meget mere. Men så kommer du og siger bare venner. Alt, hvad det kan blive. Da det var sagt, var alting forbi, hun sagde. Du er ellers vildt sød og sådan noget, men det er jo bare ikke helt på den måde. Bare venner. Alt, hvad det kan blive. Da det var sagt, var alting forbi, hun sagde. Du er ellers vildt sød og sådan noget, men det er jo bare ikke helt på den måde. Og det var netop det. Ja, det var netop det. Ja, det var netop det, jeg bare ikke kunne bruge til noget nu.
Værsgo. Jens herovre. Bare venner for første gang foran nogen som helst. Og så er det også, hvis det også, så må det være nok med det. Så, for nu skal jeg nemlig høre, om der er nogen, der er med på noget sindssygt. Jeg opfordrer til, at der bliver lavet noget sindssygt nu. For jeg har selv begyndt. Jeg startede en dag med at sætte mig ned og skrive et nummer derhjemme. Det sker nogle gange, men dengang så kom nummeret til at hedde Spækbræt. Og det er der selvfølgelig, altså det er lidt, hvad sker der med ham, altså, det har jeg gjort. Og jeg skal, og vi går lige en tak videre. Spørgsmålet er, om der er nogen, der vil være med til at råbe med på noget. Kan I råbe Spækbræt? For det er utrolig godt at råbe Spækbræt, altså Spækbræt! Det kører bare. Ja, så skal vi lige have det på det rigtige tidspunkt. Det bliver vi nødt til, når vi har orkester med heroppe. Kom nu her. Ja, super. Men jeg skulle næsten tro, der var nogen, der havde sådan lidt derhjemme eller noget. Hold da kæft, jeg har æder på for flad for energi. Vis mig til køleskab, så det er program forbi, for jeg har æder på. Og i min mave er han hund, der knurrer, så det snurrer, når jeg åbner min mund. Så jeg tror, det er på tide, jeg må ud og handle ind. Jeg smutter ned i spark og skraber tanken tom for spind, og så er det ellers bare ud og købe bare. I en rodet butik, de kalder Netto, kan jeg spare. Og det er der, jeg handler ind fra den 9. år til løn. Gud velsigne Netto, skal jeg huske i min bøn, hvis jeg der når så langt. Og ikke er død af sult inden, eller falder brækker nakken over papgasser herinde. Men tak til træsk og snak, det kommer, når det kommer. Men ikke en kæft, kommer og spørg og gør noget for mig. Så nu må vi se, om jeg kan finde føden selv. Og det er vel også lige så godt, de ved det ikke alligevel. Hvad har vi her? Kartofler og salater. Fint, dem snupper jeg, og så en par tomater, en agurk, et flyt og en halv kilo kød. Jeg kan få det hele med, for jeg er stadig ikke død. Og noget, som jeg også har fået med, er fame nok. Jeg løber op til kassen, men køen giver mig chok, så jeg stiller min kur. Jeg skal lige til at gå, men bliver stoppet og tilbage af den æder, jeg er på. Så står jeg der og stener op, det endnu mere mukken. For køen starter der, hvor der er kun én kasse åben. Og hvad skal man gøre? De gider ikke at høre. Imens er der barneskrig og skrål i mine ører. Jeg bliver sindssyg! Jeg bliver sindssyg! Men for tiden overvundet. Endelig er det nu, jeg kaster maden op på båndet. Men det beløb Netto-pigen slynger i mit hoved er lige lidt større end min hovedregning troede. Så jeg tager 2 meter fra, og så er det godt igen. Det er det, jeg altid siger. Netto er min bedste ven. Og ud af døren går det med min pose uden penge. Tusind tak til Netto. Det var hyggeligt så længe. Det kan ikke gå hurtigt nok. Jeg løber til jeg stopper, står og låser døren op. Ude i køkkenet stiller maden op på køkkenbordet. Hakker oksekød ned i gryden, fyrer op for komfuret. Og hold da kæft, når jeg styrer det her. Nu kunne kameraet godt rulle frem, hvis det skulle være som med kniven i den ene hånd. Klar til at skære. Livet kunne være, men der lige lidt desværre. Mit spækbræt er ikke til at finde. Hvor fanden er det henne? Det kan ikke bare forsvinde. Jeg leder som en gal, sindssyg knald i noget. Har nogen sat en hylde op eller noget? Jeg står jeg klar til at lave en ret, men kan ikke finde skyggen af mit... Og der kom den! Der kom den! Spækbræt! En gang til! Spækbræt! Spækbræt! Hvis det er sådan, det skal være, er det hele lige meget. Så drikker jeg mig stiv, bare sluk for kameraet. Tak skal I have. Det var Spækbræt. Det var sidste nummer.
Sådan går det. Tak skal I have. Sådan skal det være. Ekstra nummer. Ja? Meget fornuftigt publikum. Okay, så. Og takket være, når man går ud af døren, er det jo dejligt koldt. Heldigvis for os her i orkestret i hvert fald, for vi elsker sådan noget. Frostvejr og sådan nogle ting. Vinter, og det er pissekoldt. Er I med til det? Alright. Jeg vil gerne have lov til, kære publikum, udover at selvfølgelig sige tusind tak for i aften. I har været virkelig suveræne. Og derudover vil jeg selvfølgelig gerne have lov til at ønske jer alle sammen et rigtig godt nytår. Jeg hopper ind i året, fuld af optimisme og med plaster på såret. Så lander jeg i jævn op på begge ben. Med begge mine fødder dybt begravet ned i sneen ved et stoppested. På chance nummer 3, hold da kæft og HT, de ligner DSB. Han skal halsterklæde, glemte jeg i går. En klassiker, der koster mig 3-4 par hver år. Men jeg er iskold på toppen, har frost i mine hænder. Og cool som jeg holder bitte klapper tænder. Og sådan er det. Når det er vinter, ja det er pissekoldt. Vinter, ja det er pissekoldt. Vinter, og det er pissekoldt. Vinter, ja det er pissekoldt. Så meget man kan gå på vandet, og det sidder på mit forråd. Blandt andet jeg er udskrabet rodet på min gamle grimme gryde. Man må yde for at nyde, tage det sure med det søde. Så jeg rimer af, så roden står klar på alle 4 sider, men får ikke noget svar. For det skrabet og til skøjet af min gryde er en nitte. Med sukker og gas, der virker lortet stadig ikke. Spilder energi, er lige hvad det er. Jeg smækker døren i, hold da kæft, det er et besvær. Og se nu, det nok har noget at gøre med, at det er vinter, og det er pissekoldt. Vinter! Ja, det er pissekoldt. Vinter, og det er pissekoldt. God morgen. Jeg vågner op og tager afsted. Forkøler ud af cyklen, husker lygter med. Negativ begge ender fører jeg mig frem. Nefa viser vejen, når man banker den i gang. Så kører jeg og stiller mest på lygten om den lyser. Og lidt for lidt om det kunne være glat, nu hvor det fryser. Og så ligger jeg der, lyset virker ikke mere. Pinligt af, hurtigt videre, inden flere ser man der er lys forud. Det blinker og blot. Nu går jeg med min cykel, for det gik ikke så godt. Ja, sådan er det. Når det er vinter, og det er pissekoldt. Vinter, og det er pissekoldt. Vinter, og det er pissekoldt. Vinter, pissekoldt. Jeg fryser og nyser, forklaret med for meget. Vinter, og det er pissekoldt. Vinter, ja det er pissekoldt. Vinter, og det er pissekoldt. Så er spørgsmålet så. Om der er nogen, der har lyttet med på dette omkvæd, der er i denne sang. Er der nogen, der er med på at råbe? Er med på at råbe? Super. Og den går sådan her. Vinter. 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 Stærkt. Så nu skal I køre det hele tiden.
Yes, en gang til, come on! Mere, prøv at tænke på, hvordan det fryser udenfor. Vinter, ja det er pissekoldt! Og det er pissekoldt! Tak skal I have! Tak skal I have! Tusind tak. Det er slut nu. Jeg er meget ked af det. Tusind tak for i aften. Tak. Og det var D-strengen, Jens. Selvfølgelig var det D-strengen. Kun D-strengen. Det var den bedste koncert, vi har haft det her. Sådan, altså både hvis du opvejer alting, publikum og det hele. Det hele, ja. Rimelig mange bøffer. Stemningen, det er det vigtigste. Og du knækkede en streng, altså. Jeg er så glad. Godt publikum. Super. Den har jeg aldrig prøvet at spille uden D-streng.